I 99, da jeg skulle holde mit allerførste foredrag, eller rent faktisk min allerførste produktpræsentation, det var i Norge, hvor jeg skulle præsentere en ny software, som jeg var blevet ansvarlig for i en norsk virksomhed. Og jeg ankommer til sådan et smart fjeldhotel, og en masse kædebutikker venter på mig om aftenen, hvor jeg så kom ind og give en demo af det her nye software. Og jeg kommer, som sagt, på det tidspunkt kom jeg fra Udenrigsministeriet og var blevet rekrutteret over i IT-industrien og havde aldrig rigtig sådan beskæftiget mig med software eller IT før. Og havde så fået sådan en hurtig gennemgang af softwaren og skulle så ind og lave en produktpræsentation. Og jeg kan huske, at jeg var så nervøs, at jeg rystede over det hele, og jeg faktisk skyndte mig at åbne minibaren og bare tylle en øl. Jeg tømte dog ikke minibaren, men det var bestemt noget, jeg havde lyst til. Jeg var simpelthen så rystende nervøs. Det er første og sidste gang, jeg har drukket inden en præsentation. Men det var sådan, jeg taklede mine nerver aller første gang. Så uanset om du er sælger, eller om du er foredragsholder, om du er chef, eller om du er medarbejder, om du er selvstændig freelancer, eller hvad du er, ja, så har du med al sandsynlighed brug for at kunne præsentere dig selv godt og præcist, overbevisende og på en måde, som gør, at folk har tillid og har lyst til at købe eller engagere sig med dig og dine produkter. Så det her kursus, som Anne og jeg holder, det er altså for dig, der selvfølgelig gerne vil være foredragsholder, men det er absolut også for dig, som har brug for at blive dygtig til at kommunikere, for eksempel i salgssituationer. I kender mig jo godt nok til at vide, at jeg er jo sælger med et kæmpe S, og jeg er meget stolt af mine evner som sælger, og jeg deler rigtig gerne ud af mine erfaringer til jer på vores workshop i København på Avenue Teatret. Vi ses, ha' det godt!